What was that? No, ew. What? Your ear fell off. Oh, shit. Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i komedien My Boyfriend's Back fra 1993. Oh, hi there. I'm Murray. Murray Brickman. Johnny Dingle. Nice to meet you, Johnny Dingle. Oh, look at you. You're a mess. Just crawled out of the grave, did you? I guess so. Isn't that something? Been a long time since anybody came back from the dead. I think the last time was Thanksgiving, about 15 years ago. Hey, wait a minute. Did you say come back from the dead? Yes. You're now one of the undead, Johnny Dingle. Johnny elsker Missy, og det har han faktisk gjort siden første klasse. Men desværre er det en af den slags forelskelser, der er dømt til aldrig at ske. Vi springer frem i tiden, mange år, eller i hvert fald nogle år, til Johnny er vokset op. Missy, hun er også vokset op. Hun er virkelig vokset op. Notch, notch og alt det der. Men han er ikke tættere på at få en date med hende, og nu er skolen ved at være slut og alt det her, så han er ved at løbe tør for tid. Men heldigvis har Johnny en skudsikker plan, der bestemt vil få Missy til at falde for ham. Ved hjælp af sin trofaste ven Eddie, så arrangerer han et røveri i den døgnkiosk, hvor hun arbejder. Ideen er, at Eddie skal tage en maske på og tro hende med en pistol, og så kan Johnny komme og redde hende, og så er deres lykke gjort, tror han. Men desværre går det ikke helt som planen den siger, så Johnny han bliver skudt og dør. Ja, yeah. Senere samme aften, så kravler Johnny ud af graven igen og vender hjem til sin familie. Og næste morgen, så går han i skole igen. Fordi, bare fordi man er død, så får Merrick bare sådan lov til at slippe for undervisningen. Nej, han skal skam i skole. Og når han ankommer i high school, så har han alle de sædvanlige high school problemer. Han kan stadig ikke få fat i hende, den smukke pige, han er forelsket i. Han møder stadig konkurrence og mobning fra de seje elever og fra fodboldnørden og alt det her. Og så er der lige den ekstra komplikation, at nu er Johnny død. Ja, sådan er det jo med My Boyfriend's Back. Og hovedrollen som Johnny bliver spillet af Andrew Lowry, som man måske har set i Color of Night fra 1994, og så er han rent faktisk også med i Nothing fra 2003, men han har ikke rigtig lavet så meget de sidste mange år. Den anden hovedrolle som Missy McCloud bliver spillet af Tracy Lind, og hende har man måske set i Fright Night Part 2 eller Class of 1999. Og så er der nogle sjove andre folk på rollelisten her, fordi fodboldjoggen, ham idioten, som Messi nu dater, som Johnny skal have skubbet af vejen, bliver spillet af Matthew Fox i en ganske ung rolle. Jeg tror, det må være hans første spillefilm. Det er året før, han får en af hovedrollerne i Party of Five tv-serien, som han fik i 94. Og han spiller Buck. Og det er vildt sjovt at se en så ung Matthew Fox rende rundt. Og det sjove ved det hele er, hans sidekick, som er sådan en bølletype, blev spillet af Philip Seymour Hoffman. Også en ganske ung Philip Seymour Hoffman, som er i den der periode, altså det er jo året efter, han laver, den her film er året efter, han laver Center for Women, hvor vi husker ham som den der slibrig gut, der ikke har noget problem med at rat sine venner ud. Så det er den stil, han kører der. Og for det ikke skal være løgn, så en ganske lille rolle, det rent faktisk, jeg tror kun det er et klip, så dukker Matthew McConaughey op også. Så det, vi har pludselig de her tre kendte skuespillere, der render rundt i den her film. Det er vildt bizart. Og på rollelisten ellers har vi også nogle fantastiske folk. Vi har Eddie Herman som Mr. Dingle, der altså er Johnny's far. Og det er ham, der spiller faren i, det må da være bedstefaren så, i Gilmore Girls for eksempel. Vi har J.O. Sanders med, som man måske husker fra JFK, som sheriffen i byen. Vi har Paul Dooley som Big Chuck, der altså er Bucks, nej, han er
Han er Philip Seymour Hoffmans far i filmen. Og Paul Dooley er ham, der spiller faren i Breaking Away, Oscar-filmen Breaking Away, og 16 Candles, John Hughes' 16 Candles, har et meget karakteristisk ansigt. Man kender ham øjeblikkeligt, når man ser ham. Og så har vi Austin Pendleton, som lægen i byen, som man måske også kender fra sådan noget som Home for the Holidays og Fast Food, Fast Women, har også meget karakteristisk ansigt. Så der er en masse sjove folk, der er blevet lokket med i den her film. Og så tror jeg, at der er nogle flere folk, som jeg ikke rigtig kender, fordi jeg ikke rigtig er inde i den her Christopher Guest-gruppe, Som render rundt og laver film. Fordi instruktøren af filmen her, My Boyfriend's Back, er nemlig Bob Balaban. Og han hænger også sammen med den der Christopher Guest crowd. Og han har altså instrueret den her film, men vi kender ham jo som skuespiller for eksempel Close Encounters of the Third Kind, hvor han spiller ham, der kan læse kort. Og 2010, hvor han spiller Dr. Chandra. Og Gosford Park har han også været med i og sådan noget der. Så har han altså også instrueret lige siden sine unge dage med sådan noget som afsnit af Erie, Indiana. Og senest har han lavet Nurse Jackie-episoder. Han har lavet en masse ind imellem der. Og ud over det har han lavet tonsvis af teater. Så det er ligesom cast and crew på den her film. Så der er nogle gode kort på, synes jeg, her i My Boyfriend's Back. Hello, Chuck. My name is Dr. Bronson. How are we doing today? I see. Chuck, you've suffered a lot of bleeding, and there's an axe in your head, and it appears that someone has eaten your stomach. Pulse is a little lower than I'd like. Let's just take a look at your retinal response. Oh, hi. You must be Big Chuck Bronski. Hello. Yeah. Oh, my God. And I'm afraid I have some bad news. Your boy is very sick. He's lost a massive amount of blood, and his pulse and retinal response are poor. And as you can see, there's an axe sticking out of his head. He's not sick, you idiot. He's dead. Oh, everybody's a doctor. Jeg må tilstå, jeg havde ingen anelse om, hvad den her film var, før jeg så den. Jeg vidste kun, at det var en komedie. Og jeg havde ikke set nogen klip fra den, og jeg havde læst to linjers beskrivelse af den. Grunden til, at jeg faldt over den, var den her fantastiske blog, jeg skal nok huske at lægge et link i shownoterne, som en gut, som laver sådan nogle blog om matte paintings, gode gamle matte paintings, altså hvor man malede på glas for at skabe de illusioner, og der er et par stykker i den her film, og det var simpelthen den eneste grund til, at jeg overhovedet faldt over den, og så tjekkede jeg iTunes, og så var den i HD der, så tænkte jeg, what the hell, lad os prøve, og det er meget sjovt, fordi man skal passe, nogle gange skal man passe på, når man ser sådan en film her, og ikke ved, hvad det er. Fordi nogle gange er det rart at vide, hvad det er for en tone, man går ind til i en film. Hvis man går ind og ser et drama, så er det drama, og så behøver man måske ikke at vide så meget mere end det, og så kan det være, at historien kan være om det ene og det andet. Men specielt når det er sådan noget med komedie at gøre, og ting, der leger lidt med vores opfattelse af tingene, så kan det, altså, man skal vide, om det er Excalibur eller Holy Grail, man ser, er lidt min pointe. Og jeg var lidt chokeret over, hvad det var for en film, jeg endte med at se her, må jeg indrømme, for jeg troede bare, det var sådan en sød komedie. Og forvirringen var ikke mindre total i starten af den, fordi den starter med sådan noget tegneseriehæfte forside. Og nej, det er ikke en filmatisering af en tegneserie overhovedet. Hvor siderne sådan bliver åbnet, og så ser vi historien, der bliver fortalt. Vi har sådan en fortællerstemme fra Johnny, der fortæller om den pige, han er forelsket i. Og nogle af de replikker, han siger, står rent faktisk som bobler i tegneserien. Det er vildt weird, og et par gange i løbet af filmen vender tilbage til den, men ellers har det ikke noget reference, det her tegneserieformat, den ligesom bliver proppet ind i. Men så går vi altså til live action, og så vi, når vi ser Johnny som voksen, eller som knæk, som teenager der, ikke i sin unge dage, men som teenager, når vi ser ham første gang, så kører han gennem kvarteret i sådan, hvad der sagtens kunne være taget ud fra en Spielberg-film i 80'erne, på sin cykel, og alle smiler til ham og hilser på ham og sådan noget. Og så er vi sådan pludselig i et almindeligt univers igen. Men der er den der underlige tegneseriestart der. Og ret hurtigt går det op for en, synes jeg, at det er meningen, man skal grine af filmen. Altså, vi er ikke ude i en John Hughes-film, der kan være sjov, men rent faktisk er dramatisk inde under sin humor. Vi er sådan en straight comedy. Det bliver man ret hurtigt bevidst om. Og så tidlig i filmen, så sidder Johnny der, han er vist kommet ind til teamen, og han sidder der foran den smukke pige, han er forelsket i,
Missy. Og så falder han i søvn i timen selvfølgelig. Og så kommer vi ind i sådan en drømmesekvens, hvor han pludselig skal have sex foran hele skolen. Og det bliver sådan sneget ind, fordi først så begynder hun at viske i ørerne på ham, og så sætter hun sig oven på ham. Og så pludselig er vi i gymnastiksalen med hæppekor og det hele, og hele skolen sidder klar og sådan noget, og han skal have sex med hende. Og så bliver han dømt ude, fordi han har for lille unit. Og så vågner han op. Og allerede der, så er det sådan... Okay, så vi kan også have drømmesekvenser i den her film. Okay, jamen fair nok, jamen okay. Og så filmen bruger det at vi har fået sådan en drømmesekvens idé etableret, bruger den enormt godt senere, fordi så fortsætter historien, og Johnny han bliver slået ihjel, og alt det her, han står ud af graven, og han kommer op. Og så allerede når han træder ud af graven, så sidder jeg faktisk og er lidt i tvivl, at det er en drømmesekvens det her? Måske blev han slet ikke skudt, vågnede han op om lidt og troede, han var blevet skudt, eller hvad? Og når efterhånden som historien fortsætter, så bliver den mere og mere vanvittig, og det er de mest sindssyge ting, der sker her. Johnny prøver hele tiden at finde ud af, hvad der er sket med ham, og hvad det er for en situation, han er havnet i. Altså, kan han holde op med at være død? Kan han stoppe det hele? Og hvad hvis han... Altså, kan han gå på date med hende der pigen? Han er jo død pludselig, og det går jo ikke. Og hvad med bare sådan noget som at spise kantinens mad? Det viser sig også at være en kompliceret situation, når man er død. Og det fantastiske ved den her film er, at den måde, alle reagerer på den her situation. Altså, moren og faren hilser pænt på ham, når han kommer hjem. Nå, der er du sønnen. Vi troede, du var død. Hej, hej. Og elever går sådan og snakker om ham på gangen, og visker sådan, ja, hey, det er ham der knækken, der døde der. Men der er ingen, der stopper op og siger, hey, for helvede, du er død. Alle accepterer det bare på sådan en underlig måde, og de siger ovenkøbet, på et tidspunkt begynder de at bruge zombie-ordet om ham, simpelthen, at han er en levende død, altså. Og folk accepterer som sagt, at han er død, men de kan ikke lide det. Så folk begynder også at skæve til ham sådan undervejs, når han går på gaden. Og så når de er på date sammen med Missy og den døde Johnny, så siger han også, ja, der er en masse fordomme mod zombie og sådan noget. Hvilket er specielt forstærket af, at de ender i biografen og ser en zombiefilm. Så det er enormt sjovt. Men fidusen er, at fordi vi har etableret tidligere i filmen, at vi kan lave de her drømmesekvenser, så venter jeg stadig hele tiden på, at han vågner op. Altså, fordi folk reagerer så mærkeligt i filmen, så tænker jeg, det kan ikke være rigtigt, det her må være en drømmesekvens. Og så ser man en sekvens, og så går det op for en, nej, det sker faktisk i virkeligheden, det her. Og det skaber nogle fantastiske øjeblikke i filmen, for så når vi kommer ind på et tidspunkt, så er der pludselig flere drømmesekvenser, og de kommer på de mest overraskende øjeblik, fordi jeg hele tiden sidder og tænker, alt er en drøm, og bliver overrasket over, det ikke er en drøm, og så er det pludselig drøm alligevel, og jeg synes, det er en fantastisk måde, humoren fungerer på i den her film, og inden for de rammer og det der setup med, at det bare er så vanvittigt det hele. Men selvfølgelig, altså skæg og ballade er jo fint nok, men hvad skal alt det her bruges til, at føre det til noget? Det er jo meget sjovt at se ham lalle rundt som en død person, og alle de her sjove setups, der kan komme ud af det. Men skal det blive til noget? Og ja, det skal det. Og det er sådan set, det simple mål, der er i filmen, er bare det, vi har fået skitseret fra start. Han vil have en date med Messi. Johnny vil have en date med Messi. Og mere specifikt, så vil han gerne til en stor afgangsfest med hende. Og det sjove det hele er, at Missy begynder at skæve lidt til ham, selvom han er død i filmen, så siger hun, måske er der alligevel noget ved ham der Johnny, han er sgu meget charmerende alligevel, men altså der er også andre komplikationer i hans situation, ud over de sædvanlige high school problemer, der så ikke holder op, selvom han er død, så også det faktum, at hans krop er død, sætter ham pludselig i et kapløb med tiden, Så selvom filmen er tåbelig, og den offrer næsten alle potentielle konflikter til fordel for komedie, så holder den fast i den søde kerne, den der med, at han vil bare have en date med drømmepigen, og alle de her problemer er undervejs, alt det her ballade, og alt det her vanvid, han møder i sin nye situation som død, alt det er bare forhindringer
i vejen for det simple faktum, at han bare gerne vil have en date med sin drømmepige. Og netop fordi My Boyfriend's Back har den der simple, ægte kerne, så bliver det en super fed lille film. Og en super charmerende film. Altså, jeg var overrasket over den. Det er så også i kraft af, at jeg ikke anede noget om den, da jeg så den. Hvis du har lyttet til den anmeldelse, så vil du ikke gå ind til den på helt samme måde. Det indrømmer jeg. Men selvom man ved, hvor filmen er på vej hen, og selvom man ved lidt mere om den, end jeg gjorde, da jeg så den, så vil jeg stadig ikke våge at påstå, at den virkede. Og jeg synes, den var virkelig, virkelig charmerende. Og det er sjældent, jeg sidder og griner højt af en film på den her måde. Den fik fuldstændig skoven under mig. Og så hjalp det også lidt, at den havde lidt af den her 80'er vibe. Og så fangede jeg den simpelthen bare på det rigtige ben. Det var også vigtigt med komedier. Og jeg vil blankt erkende, at jeg har sådan lidt specielt smag, når det gælder komedier. Jeg gider ikke de der masseproducerede amerikanske falden på halen komedier. Det er ganske, ganske få af dem, jeg overhovedet gider se. Og jeg kunne aldrig drømme om at se nogle af de danske komedier med stand-up og hvad det ellers er. Jeg er til super lalleglade ting, der har en kant af intelligens. Altså for eksempel sådan som Monty Python. Hvor der må gerne blive sagt noget med vanviddet, som Monty Python ofte gør. Og det, jeg synes, My Boyfriend's Back har kørende for sig, det er, at den leger med de her velkendte temaer og situationer, vi kender fra teenagefilm. Og det gør det faktisk på en meget elegant måde. Og inden midt imellem alt det, så er den bare skingrende, hamrende, sindssyg, og jeg kunne slet ikke stå for det. My Boyfriend's Back er ude på amerikansk og engelsk DVD, men de kan godt være lidt svære at skaffe nu. Som sagt, så lejede jeg den på iTunes i fantastisk HD. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.